kæft, du sidder og tænker over der. Og vi kan så komme ind i det. Du ved aldrig, hvor vi kan sige noget. Ja, det er bare det, der er bare ikke nok rigtigt. Og jo alle så vi kan. Og vi kan jeg ikke lade komme lige der der. Det kan også være mega lækker, ikke? Sådan lidt. Hvad så? Så nu vi lige rådene kan lige gutti. Sorry. Og jeg så så med. Så bare tage. Lad dig til. Hey, come on.